Jamen, jeg har valgt at tage et praktikophold her i Tyskland, hvor jeg er i praktik hos noget, der hedder Messehuset med Kongresscenter. Det har jeg valgt for at prøve at bo i et andet land og prøve at udvikle mig personligt, men også at tage den faglige udfordring. Så det kunne være lidt mere spændende end at bare være hjemme i Danmark, hvor jeg har haft arbejde før. Forskellen på at være i praktik i Tyskland og i Danmark for eksempel, det tror jeg er, at du bliver udfordret meget mere personligt. Du er væk hjemmefra, du begår dig på et andet sprog, og du begår dig i en anden kultur. Så hvis man har lidt mere lyst til udfordringer, så tror jeg helt klart, at det er det rette valg for en. Hvis du vil ud i udlandet og lege med ideen og prøve noget, komme ud et andet sted, enten om det er i Tyskland eller om det er et andet land, så skal du da helt klart gøre det, fordi du får den der internationale erfaring. Du får egentlig en personlig, ikke en åbenbaring, men du får altså et indblik i, hvordan arbejder andre mennesker, som egentlig ikke lige kommer fra Danmark. Det tror jeg også egentlig er meget sundt. Hvis man skal tage for eksempel et praktikophold i udlandet i forhold til Danmark, så tror jeg, du får mere. Altså, du bliver jo selvfølgelig udfordret på dit arbejde, men det er jo også rent personligt, der udvikler du dig jo også. Fordi det er noget andet end at være hjemme i sin lejlighed i Odense og ligesom integrere sig hernede. Og det har jeg været super glad for, både med bylivet hernede, og det kan varmt anbefales. Ja, og plus Flensborg, det er bare en super hyggelig by. Og menneskerne, der er hernede, det er bare hele atmosfæren, det er jeg rigtig, rigtig glad for.